Februar måneds fernisering løber stablen lørdag den 1. februar på biblioteket, hvor det denne gang er kunstneren Palle Jespersen, der udstiller. Palle Jespersen har arbejdet med billedfremstilling det meste af sit voksne liv, og har udstillet sig fjerne steder som Galleri Camilo i Havana. Så vil vi ønske månedens kunstner velkommen til fernisering her i dag. Med det smukke, hvide vintervejr og den bidende kulde udenfor, er det jo dejligt at komme en tur til Havana og danse lidt tango. Palle Jespersen vil gerne fortælle lidt selv om sin kunst. Og jeg vil byde jer alle sammen velkommen, og der er et glas vin, som vi har lyst til det. Ja, jeg prøver skal jeg begynde at fortælle sådan lidt om det rent den måde, jeg arbejder på. Jeg arbejder sådan, at jeg laver de motiver, som jeg synes giver mig selv glæde, og som jeg har haft nogle dejlige oplevelser med. Altså nogle af tingene, jeg ikke har taget med, for selvom det er et stort lokale, så kan jeg ikke have plads til det hele. Og så jeg har ikke taget så mange mennesker med. Jeg maler primært mennesker og så landskaber. Men her der er der så flest af landskaberne, der med. Og der har jeg så valgt nogle områder, som jeg har været igennem, og jeg synes, det har været spændende, og jeg har været haft nogle gode oplevelser. Og det springer lidt. Der er noget, der er ude for Langø, fordi jeg synes, det er et afsindigt smukt sted, og jeg godt kan lide at være på Holmen, og det har jeg egentlig gjort det meste af mit liv, på grund af nogle forskellige tilfældigheder, at min familie har været en del herude, og så har jeg også fået med. Så har jeg nogle billeder fra inden for byen, inden for Odense, hvor jeg bor. Og det kan godt være, hvis I måske kan kende konjunkturen af nogle af husene, men de er ikke helt i de farver med det, fordi at hvis der ikke kommer lidt mere knald på farven, så bliver der altså lidt kedeligt det hele. Og jeg kan ikke lide at lave mørkbilleder. Så jeg sørger for, at der kommer lidt farve på. Så er der primært fra Andalusien, og så enkelt lidt nede fra det græske øhav. Og herover der er fra Havana og omegn, hvor jeg har været nogle gange. Og på de der, når jeg rejser, så tager jeg nogle skitser, laver nogle akvareller, og som jeg så arbejder videre med, når jeg kommer tilbage. Og får tid til at lave det færdigt og lave det større, eller få det lavet sådan, som jeg synes, det skal være. Jeg prøver at se, om jeg kan huske igennem skitserne, den nerve, der er i farven på det sted. Og det er så sådan, som det bliver. Og så har jeg også været fascineret i mange år af tango, og det har så betydet, at jeg også har fået lavet en del billeder med tangomotiver. Den måde, jeg for det meste arbejder på, det er ved at bruge sparvel, og jeg bruger akryl, fordi at det tørrer rimelig hurtigt. Og den måde, jeg arbejder på, det er ved at lægge nogle ganske tynde lag på, sådan så man kan kigge igennem farven, når man kommer den næste på, og sådan så det giver en dybde i farven. Det vil jeg gerne have, at den skal kunne i hvert fald. Og det er ikke altid, det lykkes, men så må jeg bare prøve på gang til, indtil det lykkes. Jeg bruger også pensel imellem, for der er nogle ting, jeg ikke kan med en sparvel. Der er det der med, at hvis man skal have nogle bevægelser, der er lidt runde eller lidt bløde, sådan, hvis man skal lave stof, så kan jeg altså ikke sparvel den, for det er en pensel, der kan man lige få til at slippe lidt før. Og så med det yderste af femmerhornet kan man få det til at ligge lidt tyndere. Og det er lidt svært at gøre, når man sparler, så derfor bruger jeg begge dele.